Åbn den fra sådan op. Kom. Vi skal lave der Oliver her. Politiet er så med ham. Kom. Skynd dig. Film det. Kom. Der er politi under helt. Forbrand. Fantasi. Endnu et brand i Hjelming. Stod du sådan i? I dag. Det er nyt. Det er 5. 2009. Så er brand. Det er politiet. Tak her. Tak, mamma. Hvor billeder? Jeg så det i mine egne øjne. Jeg ved noget mig. Jeg så den. Han kommer der. Lille dreng, Tore. Han brænder lighter. Meget farligt. Hvad skal vi gøre? Hvis I lige følger mig, kom. Der er selv kommet en stor politibetjent her. Ambulance og alt muligt er kommet. Så, hvad sker der? Det er anden gang i 2 dage, at der er brand. De skal jo stjæle topvognsskru. Hvis I lige følger her. Og hvad der sker, man? Han snakker lort! Filmer du også, eller hvad? Jeg ved ikke mit ansigt. Outlaws, man! Vi står her i Hjelming. Der er brand her. Folk går helt politibetjente, og det ser ud til, at der kommer brand her. Men man siger, at det er en 13-årig knægt, der har virkelig brændt en hel bil om bagved her. Det er skraldespand! Vi ved ikke helt, hvad der sker. Men, og så efterfølgende, så er der sket det her, at nogle af bandemedlemmerne er kommet op og slås med politibetjenten. Og hvis du lige ser her, så er det altså i godt gang med at diskutere, hvad der sker. Så. مش تقدر شو هون انت خلاص مؤكد لك وانتوا روحوا على ايه Alle, hvad synes du om det her? Jeg synes, det er noget træningsstreg, jeg har lavet det jo. Træningsstreg? Ja. Hvad synes du, vi skal tage det? Jeg synes ikke, vi skal køre til sådan noget, så I må opføre ordentligt. Opføre os ordentligt? Ja. Det er ligesom nede på Gisla. Det er godt. Hvad er det for noget? Det er noget dårligt. Er du medlem af den der bande der 5250 eller sådan noget? Er du medlem af det? Hvad er det? Du er medlem af den der bande, ikke jo? Jo. Hvilken part er det? Hvad er det? Der var problemerne på gaden. Tjener vores penge. 52,50. Ja, jo, og noget nej. 52,50 meter. Hvad er det her for noget? Det er bare stykker af banden. Bare stykker? Hvor mange er i banden? Det må vi ikke opleve. Vores samråd, skriv med dig, mand. Hey, så er vi lige her. Ja, men Amir, hvad er det der starter den bande her? Det er problemerne fra danskere. Fra danskere? Ja. Er det det her, der gør Hjelming til en ghetto, eller hvad? Selvfølgelig. Hvem er det, der gør... Hvilken dansker er det, vi snakker om her? Alle de AK-81'er. Alle de fucking... Panserne også, mand! Også de fucking panser. Korrupte. Svensker. Okay. Er det samme, hva'? Jeg kan se en sort skyg. Ja. Hvem har vi her? Det er en af banden. Og hvad er dit navn? Mohammed Ali? Hvad snakker du om, mand? Det er Ali Mohammed. Hvad er det for noget, det her? Er det der har brændt den her? Det er de små gangsters, vi har her. Er det altså en lille træningsvej herude? Ja, vi får de små børn til at hygge sig en gang imellem. Er det rigtigt, at I er imod politiet? Hvad siger du? Er I imod politiet? Ja, selvfølgelig. Altid. Altid? Hvad vil I gøre, hvis politiet tror jer? Det kan de ikke. Det kan de ikke? De kan ikke. Hvorfor kan de ikke? Hvorfor kan de ikke? De kan ikke fange. De kan ikke fange jer? Nej. Nå. Det må jeg godt nok sige. Hvad er I for? Vi har lyset tasket. Ahmed Atif, Abdurrahman, ودنسة ديانا فينجات وخان ستفتس بغان 观众朋友晚上好，今天早晨5点半，热带风暴风神登陆广东深圳。通过雷达我们可以监测到，风神已经给广东南部带去暴雨或大暴雨，而且这种风雨还在继续。中央气象台今天下午6点钟发布台风消息和暴雨橙色警报，预计风神将会以每小时10到15公里的速度继续向偏北方向移动，强度还将会逐渐的减弱。那么今天晚上到明天，在南海北沿海以及台湾海峡都将会有6到8级大风，部分海域或地区的阵风可达9到10级。同时，在广东大部地区、广西东部、湖南东南部、江西中南部以及福建南部等地还将会下起暴雨，其中特别是在广东中东部、江西南部以及福建西南部这些地区还将会下起大暴雨。
comes the, here comes the, y'all don't really want it like that. Here comes the, here comes the, here comes the, y'all don't really want it like that. Here comes the, here comes the, here comes the, y'all don't really want it like that. I said so, I keep big bills up in my heart on the dirty like blood, so ain't got no twist in my head, but I'm still dreadful, and I got plenty of bread, so I throw the bag full. In it to win it, I'm all in. I might call you my cuz, young blood, but we ain't kin. You think you're jumping, man, you best think again. The dirty, I'm the type of man that might go broke for revenge. Have some not so nice friends, kick the door off the hinge, take the door off your bins, pop up my phone with your friends, man, please. This shit ain't cynical, man, no subliminal. I'm physical, financial, and mental to be a general. Hey, the mama claims she want a soldier, not the type be in the tank, but in that rover. Man, please, I'm in the zone like AIDS full blown. I'm killing it like a blind man reading. I'm feeling it like, here comes the, here comes the, here comes the. Y'all don't really want it like that. Here comes the, here comes the, here comes the. Y'all don't really want it like that. Here comes the, here comes the, here comes the. Y'all don't really want it like that. Here comes the, here comes the, here comes the. Y'all don't really want it like that. Biggie brother, when he know he's off his brother, he ain't never been a fighter. He can go and ask his mother. I'm a lover and a fighter, you say and a writer.